ved at træne i. Jeg vil skide på om... Kan du holde den her? Optager du film? Kan du ikke tage et billede her? Jo, 2 sekunder. Jeg skal lige have den her. Kom så. Ja, rigtig. Du kan også se en bund med 35, man må stå og vente et par minutter, ikke? Jeg kører løbet nu. Vi er nu ankommet til Thailand og har set vores første elefanter. Og det er jo thai-elefanterne. Og på mange måder har jeg bare altid drømt om det her, ikke også? Jeg har bare altid drømt om at komme til USA og se elefanter, og nu er jeg i Thailand. Ja, så smukt altså hele elefantflokken. Nej, vi kan ikke. Nu skal vi ind og have noget jack.